3. Weingummi. Frühmärke. Beton. RC-Beton. Oi. Det her er vildt spændende. Altså, vi kender godt OCD. Nu har vi endelig fundet en med RCD. Forestil dig, Tommy, han tænker på beton, dag og nat, året rundt. Hå? Vi har en teori om, at de gamle egyptere led af RCD. For hvordan kunne de ellers bygge de her gamle pyramider, som stadigvæk holder den dag i dag? Danmark vågnede i morges til en verdenssensation. For første gang nogensinde har et dansk firma vundet den internationale eftertragtede pris, de tre gyldne sten. Nå, Tommy, er det bare dig? Ja, jeg kom bare lige på at tjekke, om dine belægninger er i orden.